alle sammen, og velkommen til min kanal. Jeg synes lige, vi skal have en lille hurtig snak om det danske vejr. Vi kender det alle sammen godt. Det er sådan noget, der svinger rigtig meget. Det er en øjeblik, så er det sindssygt godt vejr, og solen skinner, og det er lige før det er for varmt. Så brokker vi os over det. Det næste øjeblik, så regner det. Og så lige pludselig, så er det varmt igen. Altså, det er slet ikke til at finde rundt i. Varmt, koldt, varmt, koldt, varmt, koldt. Og lige nu, der er vi der, hvor Danmark bare er sindssygt varmt. Altså, det er næsten ikke engang til at holde ud. I Odense lige nu, der er det 29 grader. Altså det er så varmt, at det føles som om det er en ovn, når man er udenfor. Så hvorfor ikke behandle det som en ovn? Så i dag, så vil jeg prøve at teste, om Danmark faktisk er lige så varmt som en ovn. Jeg tvivler lidt på, at det kommer til at fungere, men jeg synes, det er meget spændende at prøve at se. For jeg har set nogle videoer i USA, hvor de har prøvet at stege et spejlæg på asfalten, hvor det virkede. Så lad os se, om det også virker her i Danmark. Jeg har fundet fire forskellige ting, som vi skal prøve at teste af. For det første, så skal vi prøve at stege et spejlæg. Klokken er 2 nu, hvor jeg starter, og så må vi se, hvor lang tid det tager, før tingene er færdige. Det er varmt bare at stå herude på det her. Nå, men I kan se, jeg har stillet nogle ting frem. Jeg har ladt det stå udenfor, så det lige blev godt varmt. Vi kan lige prøve at mærke her. Åh, panden er faktisk varm. Nå, jeg tænker, vi går i gang med ægget her. Så har jeg også noget fedt stof til panden, så det putter vi lige på. Åh, jeg skygger sgu da for solen. Ej, Elias, det gjorde du bare ikke. Det var virkelig irriterende, det der. Må vi se. Vi lader det stå. Nummer to ting, jeg synes kunne være ret sjovt, det er en fryspizza. Så nu prøver vi at se, om den kan nå at blive færdig udenfor. Jeg tænker, vi lige får den åbnet. Og jeg kan se, normalt så skal den have 6-8 minutter i ovnen på 250 grader. Jeg tvivler på, at der er 250 grader udenfor. Så vi giver den lige lidt længere tid end 6-8 minutter. Nu skal vi have den her ud. Så er pizzaen kommet ud af solen, og det er dejligt. Og jeg regner i hvert fald med, at osten den bliver smeltet. Og pizzaen er en af dem, jeg tvivler mest på. Der er en lille bitte smule skyer på himlen. Men solen, den er pangende. Den skal nok give den en masse gas. Som I kan se, så er den 30 grader lige nu. Nummer tre ting, som vi skal teste, det er, at jeg vil prøve at lave en cookie udenfor. Så først og fremmest, så skal jeg lige have lavet cookie-dejen. Så det tænker jeg, vi gør nu. Det her, det er så de ting, som jeg skal bruge til at lave mine cookies. Ej, for pokker. Nu har jeg fået lavet den her cookie-dej, og jeg har rullet en lille kugle her. Og så må vi bare krydse fingre og håbe, at det lykkes. Sådan. Så er vores fine cookie kommet på bagpladen. Sammen med pizzaen. Ja, vi er smarte her. Det er slet ikke til at holde ud og stå på det der. Puh, den er sindssygt varm, den der. Ægget ser godt nok luksus ud, hva'? Det er besværet at være færdigt. Så det skal nok blive godt, det her. Så er vi nået til den fjerde og sidste ting, og det er en pandekage. Så vi skal lige have lavet dejen til pandekagen også, så det gør jeg nu. Og her er de ting, som vi skal bruge til at lave pandekagen. Så har jeg lavet en lille hurtig dej til cirka en pandekage. Så starter vi lige med fedtstof på panden, og så kommer vi lidt pandekagedej på. Så er pandekagen i gang. Jeg kan ikke stå på det her. Det gør simpelthen så ondt. Alle fire ting, de er nu kommet på pander og på brædpander og er i gang med at stege og bage og jeg ved ikke hvad. Så nu er det bare at vente og se. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Om det kommer til at tage 20 minutter, en halv time, en time, 5 timer, hele dagen. Nu må vi se. Men I kan prøve at skrive ned i kommentarfeltet, hvilken af de her fire ting, I tror bliver det allerbedste og kommer til at smage bedst. Bare bliver det mest vellykket. Hey, hvad sker der herude? Hvad? Hvad sker der her? Hvor blev solen af? Kan de der skyer lige fjerne sig? Den her cookie, den skal nok blive til noget, hvis de skyer bare lige vil flytte dig. Den har taget lidt form her, men vi har kun én chance med den her. Men det skal have lidt længere tid, kan jeg fornemme. Og ægget, det... Ej, lommen er helt stiv. Det er sjovt, hvorfor hveden den ikke... Ej, den her hvede, det er sådan, som om det er helt hårdt. Jeg ved ikke lige, hvad der skal ske med den her pizza. Den er varm. Den er lun. Sgu ikke, den bliver færdig. What? Det er stadig 30 grader udenfor. Klokken er nu 5, og den her pandekage, den... Jeg kan lige prøve at kigge et forsøg. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ej, nej, nej, nej. Så, nu prøver vi lige at redde det, ikke? Det har vi ikke gjort. Vi lader det hele ligge lidt længere tid, så må vi se og komme tilbage til det igen. Og nu er vi nået til det øjeblik, hvor vi skal smage alle tingene, eller...
Klokken den er nu blevet 6, så maden den har været ude i cirka 4 timer. Og jeg tvivler på, at der kommer til at ske særlig meget mere nu. Så jeg har været ude, og så har jeg hentet alt maden. Jeg tænker, at I kan lige se, hvordan maden det så ud før, og hvordan det så ud efter. Så hvis vi kigger på æggene, så så den sådan her ud før. Hvor er nu ser det sådan her ud. Så man kan tydeligt se, at der er sket en forskel. Det er som om æggehviden, den er sådan forsvundet. Og så æggeblommen, den er blevet sådan helt hård. Meget, meget mystisk. Vi kan lige prøve at skære ned i det her. Se, hvad der sker. Det er ikke lige noget, jeg tænker, det skal jeg smage på. Det ser ret ulækkert ud. Så forsøg nummer 1, ægget. Det virkede ikke så godt. Hvis vi så går videre til forsøg nummer 2, pizzaen. Og I skal selvfølgelig lige se før og efter på pizzaen, så den er lige her. Sådan ude i kanten, der er det som om, at den ikke rigtig har bagt så meget. Og hører I? Der er faktisk en lille bitte smule crunch. Det bliver et virkelig grimt slice. Lad os prøve. Ja, det smager pizza, men det er blevet sådan lidt tørt skinken for eksempel. Så jeg tror faktisk, den er blevet bagt lidt, men ikke sådan nok eller lækkert nok til, at man tænker, lækkert. Jeg er ked af at sige det, men jeg tror heller ikke, forsøg nummer 2 er det lykkes. Ja, så pandekagen. Jeg havde faktisk højere forventninger til den her pandekage. Det vil jeg indrømme. Det startede rigtig godt ud og sådan noget, jeg følte, at jeg fik en kant. Men så lader jeg ligesom skulle prøve at vende den, så... Ej. Så gik det galt. Ja. Det dur bare ikke. Altså, den er bare ikke... Det er også bare mislykkes. Vi kan lige prøve at smage på det, altså... Ja, det smager som en ikke færdig pandekage. Så pandekagen... Også mislykkes. Nu skal vi videre til den, jeg har troet allermest på og været allermest spændt på. For jeg synes faktisk, den har haft en ret stabil udvikling. Og jeg er meget spændt på at se, om den også smager godt. Før og efter, lige her, bum og bum, gået fra kugle til faktisk at få den her cookieform. Jeg ved ikke, jeg tror ikke rigtig, man kan få den op. Jeg tror ikke, den er helt færdigbagt. Men lad os prøve at tage en lille... Ser ikke helt dårlig ud. Jeg er meget spændt på at smage nu. Det er en fornøjelse at spise. Man kan selvfølgelig sige, at bare cookie-dej sig selv smager også sindssygt godt. Den har fået en lille smule på overfladen. Jeg tvivler på, at den er færdigbagt. Men jeg vil faktisk gå hen og sige, at det her det er en win. Jeg tror desværre, at vi må konstatere, at Danmark er ikke lige så varm som en ovn. Nu har jeg prøvet det for jer, så I behøver ikke prøve det hjemme, eller I er velkommen til at prøve. Og så, hvis I gør, så vil det være sjovt lige at tagge mig i det, så jeg kan se det, fordi jeg vil gerne se, om jeres det går bedre end mit. Måske får I en varmere dag. Jeg synes, det var sjovt at prøve. Jeg håber, I kunne lide videoen derude, og synes, det var sjovt, at jeg prøver at teste grænserne. Det er jo ikke altid, at det lykkes, og det er et tydeligt bevis i dag. Lige bortset fra den her cookie, den er altså rigtig god. Jeg håber, I kunne lide den her video, og hvis I kunne, så husk at give den et kæmpe like, og så ses vi bare igen i min næste video. Hej!